Hej alle sammen, og velkommen til Karl-Jens YouTube. Jeg skal lave en video på YouTube. Det er nok 1 eller 2 uger siden sidst jeg uploadede en video, så ja, ligesom jeg sagde, det går lidt dårligt på den her kanal, men jeg får også helt mange lektier, for som jeg skal lave. Men i dag jeg laver endelig en til video. Den her video, den går ikke ud på, men jeg skal vise jer nogle ting, som jeg har fået fra OB. Det er fordi, at en af mine venner, eller ikke en af min fars venner, han kører i en bus, hvor han så har OB-spiller med. Så han har taget nogle ting med til mig, som vi skal kigge på. Og så skal jeg selvfølgelig også selv se, hvad jeg får. Så første ting, jeg trækker op, det er, hvad er det? Få en gratis en OB-is, åbenbart sådan her. Så det er pisse fedt, jeg får faktisk sådan lidt for en is. Så andet jeg får, det er... Det er egentlig mere den her. Jeg lægger lige den her ned igen. Så har jeg så fået sådan nogle her, sådan 3 af dem. Det er mega fedt. Jeg kan også godt se her. Der står godt nok ikke noget på dem, men jeg stemmer også for 3 af. Nu kan jeg nå den. Sådan her. Og den anden ting har jeg... Hvad fanden er det? Det er en trøje. Nej, hvor er den fed. Prøv at se her, om der står Spanor. Prøv lige at se her, så. Det var mega fedt. Den passer jo lige. Den er sgu en pisse fed. Den er jo mega fed. Alt det var shit, man får nogle dage. Det er der mere i. Shit. Så får man også lige sådan en trøje her. En OB-trøje. Hvor er der sådan noget her bagpå. Og så er der ej, hvor sygt. Der er autografer på. Af hele OB, men slap af. Hvor er det vildt. Rulle. Tjek lige, om der er noget mere deri. Nu vælter det hele. Oh my god. Ja. Ej, det var alt det, jeg fik, simpelthen. Og så selvfølgelig også fået den her OB... hvad fanden den hedder? En task. Så ja. Tak for det, som den her lille kort video. Hvis I også gerne vil have noget af det her crib her for OB, så er der link nede i beskrivelsen til OB-shoppen. Og så ses vi i den næste video. Hej.